What's there to hold in the light of this moon? My mind keeps searching, but my heart decides. Thoughts can be cruel, they're not mine to own. The space unravels. På en eller anden mærkelig måde, så føler man lidt, at man trænger til en fyraftensøl. Sådan havde det i hvert fald, da jeg gik alle afsnittene af Hot Rod TV igennem. For det her år, det har godt nok været fuldstændig vanvittigt. Jeg sagde det sidste år. Jeg har aldrig troet, at det skulle blive så stort, som det er blevet. Og der har været så meget opbakning. Og i år, det har været endnu vildere, end det var sidste år. I det her afsnit af Hot Rod TV, der skal vi kigge lidt tilbage på året, der er gået. Vi skal også kigge en lille smule frem. Så for sidste gang i år, mit navn er Michael, og velkommen til Hot Rod TV. Det har været et år fyldt med en masse fede oplevelser. Faktisk flere oplevelser, end jeg havde tro og håbe på. Jeg har sådan en lille bog, hvor jeg har skrevet en masse steder og events ned, som jeg gerne vil besøge i løbet af det her Hot Rod eventyr. Og det er faktisk lykkedes mig at sætte flueben ved dem alle sammen i år. Så det skaber selvfølgelig lidt udfordringer i forhold til næste år, men bare roligt. Ønskesedlen, den er rigtig stor og mega lang, og der er mange flere steder, som jeg skal ud og besøge næste år. I løbet af det her program, der kigger vi lidt tilbage på året, der er gået, og jeg fremhæver en lille smule fra nogle forskellige afsnit af Hot Rod TV. Og det første, jeg gerne vil fremhæve, det er faktisk, da jeg er på besøg hos min gode kammerat Erik, som har en fantastisk garage med en masse fed historie og en masse fede samleobjekter, og ikke mindst en masse fede biler. Og den bil, jeg har valgt at fremhæve, det er en Dodge bus, som mest af alt minder om noget fra en gammel amerikansk film. Men jeg synes lige, du skal se, hvordan det så ud. Det minder om sådan en bus fra en amerikansk film. Ja. Altså det... Masser af folk inde i og hygge. Og masser af plads, ikke? Jo. Ja. Det er jo... har det været en drøm for jer at få sådan en her? Den kom igen i forbindelse med nogle af vores venner, vi kom på tur med. Dem lige fra Sønderjylland. Linda og Leif fra SS Lone Starter i Vojens har rigtig fint sted. Ja. Og har været med i rigtig mange år. Ja. De havde jo den der kamera, som jeg kigger. Jeg elsker mig lidt at køre den tur med ham en gang imellem. Ikke? Og sådan. Så det... Jo. Og jeg synes, der er et eller andet over den, altså. Ja. God, det er fin, original bil med... Ja. Så det er dejligt. Hvis man kigger i forruden, så er der sådan en bitte sæde her. Er det... har du det i alle biler? Ja, vi har sådan en lille en til dem alle sammen. Så smider vi den op i forruden, så kan... Det er smart. Det er egentlig godt tænkt, synes jeg. Til alle de nysgerrige, når man er rundt og viser den frem, ikke? Jo. Hvis nu, at vi skulle lave et nyt afsnit om 3 år, hvad holder der så af biler herinde? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Der er ikke sådan lige noget på
på ønskelisten. Nej. Ja, Okay. ikke når vi lige har snakket om, at det skal prøves. Nej, okay. Det var vanvittigt. Udover at have en fantastisk garage og nogle flotte biler, så er Erik og hans kone Lene også meget dedikeret til amerikanerbilsmiljøet. De er faktisk med i Hadsund Bilklubben, og i den klub der er der en formand, han hedder Henrik Winther, og ham har jeg faktisk også været ude at besøge. Og det, der er specielt ved Henrik, udover at han er en fantastisk person, det er, at han har bygget en hot rod fra bunden af, som jeg synes, vi skal kigge lidt nærmere på lige her. Hvis man lægger tiden sammen, så har det taget et par år at lave den her? Ja, jeg tror, hvis vi tager tiden, så er det et par års tid, det har taget. Ja. Og den er lavet herinde? Den der her. I garagen? Bygget her i garagen. Ja. Det er den. Altså det første, jeg lå mærke til efter at have gået og savlet af bilen, da jeg kom ind, det var det lille emblem, der sidder på sædet. Ja. Altså du hedder Winther til efternavn? Jeg hedder Winther til efternavn, og så tænkte jeg, at jeg skal da lave mit eget logo. Ja. Så jeg sad og tegnede og har brugt det i mange, kommet meget rundt. Ja. Men jeg endte med det der med W og en lille krone over så vingerne. Ja. Jeg synes, det passer mig perfekt. Er det det samme ved retstammen? Faktisk det samme ved retstammen, som holder retstammen, er faktisk også lagt det W ind. Ja. Og faktisk på rattet også. Meget svagt kan man se, det ligger på centret i rattet. Ja. Fordi der er det sådan ligesom sandblæst ind. Ja. Så det er sådan, der er sådan nogle små detaljer, der gemmer sig lidt rundt omkring. Hvis det ikke kun er det visuelle, hvad kan du så fortælle om din hot rod? Jamen, så kan jeg jo fortælle, at det er jo stort set en ny bil. Det er det ikke, fordi der er noget, der er en gammel ramme, er den bygget op på, med noget nyt, noget ny ramme. Ja. Men ellers så er det et nyt fortøj fra USA. Et TSI-fortøj, som er typegodkendt i Danmark. Ja. Den er bygget op på en bagaksel fra en Jaguar. Ja. Forruden er fra en MGA. Ja. Tiltrætsstamme fra også amerikansk produkt. Lækkert. Ja. Sæderne fra en MG. Dørbeklædninger har jeg selv lavet, og midterkonsol og kadangboks og alle de der små ting har jeg selv lavet. Ja. Ja. Så det er sådan. Ja. Det har været noget af et projekt, hva'? Ja, det må man sige. Der har gået rigtig mange timer. Mm. Men man kan sige, når man synes, det er sjovt at lave, så er det jo lige meget, hvad tid. Det er rigtigt. Og når vi nu snakker med hensyn til det der logo også, så nede under bagtøjet, det er ikke sikkert, du kommer derned, men der står så også 34. Ja. Og det er jo fordi, det er en 34 Ford. Ja. Ja. Så. Ja. Hvad med i forhold til motor? Hvad sidder der i motor i sådan en bil her? Motor, det er så en Mustang motor fra 73. Okay. 351 Cleveland. Ja. Yder den 210 heste, tror jeg. Okay. Ja, den går godt. Det er det. Og så automat gearkasse i. Og, man kan sige, at jeg kunne godt bruge servostyringen en gang imellem, men måske får jeg det puttet på et tidspunkt. Today is a good day. Ja, og der er en lille historie, der hører til den der. Det er faktisk, at hvis du lige kigger fremad, så har vi porten der. Ja. Så skulle jeg have den her starte op, så jeg kørte den ud af garagen. Ja. Jeg har faktisk lidt problemer med min garageport, at den godt kan finde på at køre ned af sig selv. Nå. Så jeg står ud og koncentrerer mig om motoren. Ja. Så fornemmer jeg, at garageporten kører ned, så jeg kigger sådan op, og der er den så på vej op igen. Der har den så været nede og ramme bagenden på bagklappen. Okay. Så den har lige lavet en ordentlig ris. Ja. Så man skal jo always være positiv. Jo.
Så det er godt sket, at den lavede en ris, men så laver det bare et klistermærke, hvor der stod Today is a good day. Og sat hen over risen. Og så var det sådan, det var. Ja, det er fordelen ved at have sit eget skiltefirma. Ja. Så det kunne jeg ikke hisse mig op. Nej. Sådan var det. Efter turen til Henrik Winther, så havde jeg en forestilling om, at jeg rigtig gerne ville ned og se Mustang Sally og ikke mindst Classic Mustang nede ved Aarhus. Og derfor så rakte jeg hånden ud til Henrik for at få lov til at besøge dem. Og det var den vildeste oplevelse. Har du ikke været der, så synes jeg bestemt, at du skal lægge vejen forbi. De laver fantastisk mad, og så er de altså også bare en fest at være sammen med. Jeg synes lige, du skal se, hvordan det ser ud dernede. Goddag. Velkommen til Mustang Sallys Bar Diner. Vi skal lige have en demonstration her af baren, som når man først lige kommer, det hører sig til, når man er første gang, man er her. Heroppe, der har vi jo Sally op. Hun kan vækkes til live. Hun har gået i 2 klasser under gravbøllemanden. Så hvis de lige er klar på at kigge op til hende. Og så herovre på Mustang-baren, så en gang imellem, så ser nogle frække piger over i sofaen, og dem plejer jeg jo lige at blinke lidt til. Sådan er det. Og herover har vi jo ikke en eller anden dosk skibsklok. Her har vi jo Hog for Around, dagens ret, som nogen siger også. Så har vi her Hancock, vi har sgu selv lavet en tankstand om. Jeg har bygget helt op, der var smaskrøgen og lavet rust på den og fik en mal for 7.500 og alt muligt. Og så har vi jo lavet sådan, vi kan lige vise her, hvordan det foregår. Kom her om på scenen her, du skal du se her. Du. Så kan vi jo ellers blive tanket ordentligt op her. Det er jo en vigtig detalje. Og så har vi en lille ting herovre. TH700 Chevy gearkasse. Pisse kan ikke holde her, gør en gavn. Den har vi så lavet om som håndvask. Hold kæft, mand. Sådan det. Henrik, der er forskel på dig nede på værkstedet og så heroppe, hva'? Jamen, jeg har vejet meget min ord dernede. Ja. Det gør jeg ikke så meget heroppe. Nej. For det heroppe, der er ligesom om det er kugleskør heroppe. Ja. Når jeg først får det her uniform på, så kørte det ud af. Hvordan har jeg det med tanken om, at det her, det bare kun går en vej? Fedt. Ja. Tænk, at så mange kan lide det, som vi synes var en fed idé. Ja. Altså, når man tænker på, det er bare en skør ting, vi bare laver. Ja. Fordi jeg sælger en lastvogn til at starte med, så laver vi en Mustang bar, hvor der skulle bare være hår og fe og masser af lig. Og de må sgu meget gerne grine og sige, han er sindssyg, ham tjener bold der, som jeg bliver kaldt her. Fordi han har bare sat nogle foto af lysfyr op, og noget fodgængerfelt og en gearkasse og alt muligt, der kan tude og larme og sådan noget. Det er lige meget. Ja. Det er rent Simon Spies. Heller de snakker om os, end ikke snakker om os. Ja, lige præcis. Alle de ting, der er herinde, er det noget, I har hentet selv? Eller? Ja, da vi bliver gift over i... Altså, vi bliver gift hej på Vilddyr i Røgehuset. Ja. Mig i mekanikeruniform og Marianne i kokuniform. Og hvor nogen de sagde, at vi ikke kunne tage noget pænt tøj på. Ja. Hvad så folk ikke vidste, det var 3 uger efter, der blev vi gift i det stiveste bus i Las Vegas. Ja. Okay. Og der havde vi Marianne, hun har 4 skønne tøser. Ja. Og den yngste var jo med som pain in the ass, som teenager, på bagperronen, en der skræmte over. Ja, det gjorde hun. Men hun levede som teenager bag i, og hvorfor nu de der? Hvorfor skal vi til højre her? Gør nej, til højre venstre vej. Hun driller os på den fede måde. Det var skide sjovt. Ja, okay. Men alle 3 kuffer, de boom med skilte og sager på 23 kilo ind i lufthavnen. Fordi vi skulle bare have max med hjem af alt muligt liger. Okay. Udover hvad jeg har slæbt til hus igen. Det vi fik eftersendt. Ja, okay. Alt muligt mærkt. Hvor tit er I USA? Ikke så tit, som vi gerne ville. Nej. Hvis man skal have bord, så ringer man. Ja, det er man nødt til. Det var du hurtigt til at sige mig. Ja. Jamen det er fordi, det er sgu lettere. Altså både Marianne og jeg, vi går som regel møreboldsnegle. Det er fordi, så har man fingrene fri til noget andet. Ja. Og der er fuld hus fredag, lørdag, søndag. Så det vil være en rigtig god idé at ringe. Hvad er telefonnummeret så? Det er 28 82 93 36. Sådan. Og så er det mig, de får i rart. Efter afsnittet med Classic Mustang og Mustang Sally, så var det på tide, at jeg fik pakket min kuffert og tog en smut til Sjælland. Faktisk havde jeg 4 weekender i træk, hvor jeg var på Sjælland. Og det første sådan rigtig store event, jeg var til i år, det var Old School Dreams. Det var 2 dage i Helsingør, fyldt med det vildeste setup. Altså fede biler, knallerter, motorcykler.
Og så var det altså også til Old School Dreams, at jeg for første gang mødte Bombshell Cruisers. Og jeg synes lige, du skal se, hvordan det så ud. Og bagefter, så skal du se, hvordan det så ud, da jeg snakkede med den svenske bilklub, sådan en 50'er bilklub, som hedder The Cardinals. Jamen, jeg hedder Tilde, og ja, det var mig, der tilbage i januar 2019 startede Bombshell Cruisers, fordi jeg tænkte, der manglede noget, hvor det var kun kvinder. Ja. Det der mande noget, og de skal lige plante sig lidt. Og, ja, der er plads til, at vi både snakker om kjoler og om biler. Ja. Det er mega fedt, og det manglede der. Altså, det er også første gang i de her 17 afsnit, jeg har lavet efterhånden, at jeg får lyserøde romkugler. Så det er jo... I har jo sat standarden, kan man sige. Ja, vi prøver at dele det lidt op. Plads til alle. Ja, der er plads til alle, og vi prøver altid at dele det lidt op, fordi det er meget feminin, og så er det lidt mere maskuline. Ja. Så det er sådan alle de kvinder, vi er-agtige. En standard klubaften i Bombshell Cruisers, hvordan er den? Det er lidt, altså, ja. Den er munter. Ja, vi har det sjovt. Det er det, der er det vigtigste. Ja. Meget mad og meget munter. Ja, okay. Og aldrig det samme. Nej. Altid noget forskelligt. Ja. Det kan være alt. Det kan være en tur i en garage hos en af os, eller det kan være en tur ud og bowle eller noget andet. Det er vidt forskelligt. Okay. Er det vigtigt for jer at have den her kvindeklub, som er no access for mænd, eller hvad? Ja. Ja, altså mænd er med en gang om året til sommerfest, og det er faktisk det. Ja. Men ja, fordi at vi hører jo på dem til dagligt, og når der er noget, vi ikke kan finde ud af, så skal vi også høre på dem. Så nogle gange er der bare behov for, at det bare er os. Ja, okay. Og at kan vi finde ud af det, så kan vi finde ud af det. Og der er næsten altid en eller anden, der kan finde ud af et eller andet. Okay. Men ja. Og der er også mange af os, der er med, som ikke skruer bil. Ja. Det er ikke nødvendigt, at du bliver møgbeskidt. Jeg synes ikke, det er fedt at få sorte fingre. Du kan ikke lide at få beskidte fingre. Jeg får beskidte fingre. Det vil jeg hellere have end nogle af de andre. Ja. Altså, jeg synes også, det er kedeligt at vaske bil, men jeg synes, det er super fedt at køre. Har I alle sammen amerikanerbil? Nej. Engelske biler? Motorcykel. Okay. Ja. Motorcykel? Okay, cool. Er du også med på Rømø så? Nej, jeg kører race i Timeminder. Okay. Men jeg overvejer da at komme med på Rømø, fordi de siger, det skulle være ret fedt. Men Timeminder, det er der, hvor jeg kører med min engelske BSA. Sådan. En af os. Ja, så det er meget fedt. Cool. Mia racer på Rømø. Ja. Så skal du skille over til dig sådan Hvad forventer I at få ud af den her weekend i Helsingør? Er det at promovere klubben og pin-up-pigerne og timewise og det hele? Masser af øl. Masser af øl, ja. Jeg tror, det drejer sig rigtig meget om, at vi jo gerne vil sprede budskabet om, at men det er også okay som kvinder godt at kan lide køretøjer og synes, at det er sjovt at skrue på. Ja. Altså, jeg har fået rigtig meget ud af, at man ligesom også godt kan brokse over, at ting ikke virker på ting, og det ikke kun er til min mand, fordi det kan også godt være fedt, at man får en anden indstilling, eller et andet input til, hvordan man måske skal gøre. Ja. Og det synes jeg, at vi faktisk er generelt rigtig gode til, og vi sådan ligesom, hvis man kan skrive, ved du hvad, min kammerater, den driller i dag, eller nogen har en idé til, hvorfor det kan være, bla bla bla. Ja. Og så kommer der en masse gode input. Men du har også en mission på den her weekend, har du ikke det? Du er kåret som årets sødeste kassedame i Rema 1000. Så. Ja, det er helt rigtigt. Jeg er med i finalen som Danmarks sødeste kassedame. Og man kan stemme ind på alt for damerne, så vi giver den med gas. Jeg håber, I får en fantastisk weekend, og jeg håber, vi ses. Hvis ikke i garagen, så på landevejen i løbet af sommeren. God weekend. Ja, tak. Og god weekend. Jeg tror, jeg har fundet, hvad man kan sige og kalde internationalt ildslet til Old School Dreams. Hele vejen fra Sverige. Cardinals. Yes. Når man kigger på jer udefra, så minder I mere om en bilklub, der virkelig går all in. Absolut. Både med udseende og med biler. Og hvad er det her hobby med amerikanerlivet? Hvad gør det ved jer? Hvad giver det jer? Energi. Goda vänner. Goda vänner och energi. Tiden att kunna tillbringa tillsammans. Ja. Alltså, och kul.
Och vi går ju all in för att vi går alltid klädda så här och alltid frisyr och balsam för själen. Lige præcis. Livsstil. Livsstil. Först är det en livsstil. Hvad er, hvis man skal være med i Cardinals, hvad er kravet så? Hvad skal man kunne? Man ska kunna vara en trevlig fyr och man ska helst ha en bil under uppbyggnad eller körbar. Ja. Och så ska man vara god vän med oss alla, det är väldigt viktigt. För det finns ju jättemycket folk som håller på med bilar, men inte alla som passar in i vår lilla gemenskap. Nej. Vi fick ju in han igår, blev han medlem och jag menar han har ju väntat i 4 år. Okej. Så att, det är inte lätt att ramla in i den vänskapen. Nej, okej. Vi vill ju gärna ha någon som brinner liksom för detta. Ja. Samma sjuka humor. Samma sjuka humor. Vi har ju känt varandra jättelänge. Vi reser mycket ihop på festivaler runt om i hela världen. Och, så vi är tajt kompising, även om vi kommer från... De flesta kommer ju från Skåne, men både jag och Danne här vi kommer ju från annorstädes i Sverige. Okay. Tager I til andre træf end... man kan ikke kalde det her en træf, men tager I til andre ting i Danmark end det her? Vi har Viking och Ja, okay. Bedrock när det höll på naturligtvis. Ja, okay. Hvad er det svenskere kan med det her miljø? Hvad er det, I gør så godt? Men vi har ju en gammal kultur med det här med bilar och sånt. Det har ju funnits sedan 50-talet, alltså med den här kulturen. De första klubbarna kom i slutet på 50-talet i Sverige, så det är en gammal kultur i Sverige. Så. Okay. Jeg har en kammerat, der bor i Frederikshavn, hvor Stena Line fra Göteborg går ind. Og hans historie fra da han var barn, står og kigger på amerikanerbiler, der kommer kørende ind i Frederikshavn, ikke? Er det ikke noget med, at Sverige er det sted uden for USA, der er allerflest amerikanerbiler? Det var också vildt. Det är som sagt en gammal kultur i Sverige. Ja. Sen är det inte, för oss i klubben är det inte bara bilar, det är ju motorcyklar också, men det är också mycket musik och hela livsstilen runt omkring. Vi åker på mycket musikfestivaler överallt också, så det... Hvad årstal är vi i? Mest 50-talet. Ja, det är 50-talet. Jag har ju sagt inte nyare än 59, 60 eller 60. Ja, okej. Så det vi har 30-talsbilar, 40-talsbilar, 50-talsbilar. Ja, okej. Mest 50-tal. Så hvis jeg en dag tænker, at jeg vil starte bilen op og køre til Sverige, så er jeg velkommen på besøg hos jer. Absolut. Det kunne være cool. Men tak fordi jeg måtte komme forbi og snakke med jer. Jeg har taget tilløb i 2 dage nu, fordi at det er altid det der, når man kommer hen som dansker og siger, vil I snakke med mig? Men jeg synes egentlig, det er gået ret godt. Så tusind tak, og få så god weekend, ikke også? Tak så mycket. Et lidt anderledes afsnit. Bliver det filmet? Ja. Kamera. Hvad hedder det? Hvis der er nogen, der svarer, så sørg lige for, at mikrofonen kommer rundt. Ja, sæt kusken videre. Må jeg sidde der? Ja. Jeg ved ikke helt, om jeg tør, men nu gør jeg det alligevel. Hvis I deler den. Det här är mikrofon. Ja. Hvad forventer I at få ud af den her weekend? Masser af øl. Ja. Og det næste... Okay, prøv lige igen. Skal jeg bare beholde det hånd på den lille besatte jeg? Så er der nogle piger, der gør op i højt hår og bobbet. Det gør jeg så ikke så meget. Från USA. Har du noget at sige om den der lille røde djævle derude? Det er jo den djævle. Det skal være liv i aften. Det er godt håndværk i hvert fald. Har jeg vundet? Hold kæft, mand! Nej, hvor godt. Hvor vildt, mand. Sejt. God weekend. Tak. Og god weekend.
Jeg håber sindssygt meget, at jeg skal til Old School Dreams i 2024. Jeg var faktisk så heldig, at jeg var med i en dommerkomité, som gik rundt og vurderede biler og motorcykler og knallerter og bedste stand og meget, meget mere. Og det var sindssygt fedt at få lov til, fordi at jeg føler stadigvæk, at jeg er meget ny i det her, men omvendt så har jeg også lært utrolig meget på rigtig kort tid. Og der var en bil, som faldt mig i øjnene, som faktisk også vandt som flotteste bil til Old School Dreams. Og det var en Bel Air og en fyr, der hedder Allan, som har taget den her fantastiske bil hjem. Jeg havde en plan om, at jeg skulle interviewe ham på sidste dagen til Old School Dreams, men jeg var så uheldig, at han faktisk havde pakket sammen, da jeg kom og skulle sige farvel. Heldigvis, så weekenden efter, der var jeg til 50'er temadag på Sallis i Albertslund, og jeg var så heldig, at Allan han faktisk kom med hans Bel Air. Så jeg synes ikke, du skal snydes for at se, hvordan lige præcis den bil den ser ud. Hvor lang tid er det siden, du har taget den hjem? Jeg købte den forrige sommer, sommeren 21. Okay. Og så kom den så hjem. Så den kørte næsten en fuld sæson sidste år. Okay. Altså den går jo under kategorien et suttet bolsje. Der er jo ikke en finger at sætte på den. Nej, der er brugt lidt tid og penge på den. Ja. Det er der. Hvis nu vi skulle se indeni i bilen. Ja. Du fortalte mig en meget sjov detalje lige før med, at førersædet og passagersædet er tykkere end normalt. Ja, normalt bliver den jo lavet med nappa, kunstlæder indeni. Ja. Og så stof. Den her den er så beklædt med læder indeni, så den er så lavet, kan man sige, lidt inspireret af Cadillac-sæderne. Der er dels kommet læder i, og så er den cirka 2 tommer tykkere sæder, end den er original 54 Chevrolet. Ja. Okay. Det ligner en helt ny kabine, når man kigger på den her. Ja. Gearknoppen hernede. Ja, det er den hedder en El Toro Batwings. Ja. Og den kommer faktisk første gang jeg så den på nettet, eller sad og nørdede med det, der så jeg den i en Star Wars film. De første, der flyver de selve rumskibet med de der sidder så ligesom en U, så sidder de og styrer den med 2. Så det er sådan lidt nørdet. Men som den tidligere ejer sagde til mig, den skiller du aldrig af med den gearknop. Så det er en Bel Air Star Wars Edition. Ja, det kan man kalde det. Ja. Men der er jo brugt sindssygt mange timer på den her bil, hva'? Ja, det er det. Ja. Selve bilen er så professionelt renoveret på et værksted i USA. Okay. Har det været vigtigt for dig at få en fuldstændig færdig bil, som du ikke selv skulle gøre noget med? Ja, det vil det være. Ikke? Den er så nok lige over en tand over, hvad jeg selv havde haft i tankerne fra starten af. Men ja. Nu har jeg lært efterhånden, at det er ikke nok at have bare en amerikanerbil. Er det her den eneste, du har? Ja, og så har jeg, det er den eneste, jeg har. Ja. Det er det. Men jeg har så også en folkevogn med 2 bagruder. Okay. Der er så 2 år ældre end den her. Ja. Det er så en 52. Okay. Hvad er der ellers af specielle ting, vi kan fremhæve på Bel Air? Ja, hvad er der af specielle ting? Der er lavet eksempelvis her. Normalt så går fenderskørtene hertil. Ja. Så har de lavet det her extended her, inspireret lidt af Mercury. Ja. Som får den til visuelt og synligt lavere, den realiteten er. Selve bilen er sænket 2 tommer. Ja, okay. Men det får den til at syne lidt lavere her. Ja, man kan godt tro, den var 4 bag i og lidt mindre foran, ikke? Ja, men det er altså lidt et synsbedrag, for den er sænket 2 tommer hele vejen rundt. Okay. Hvad nu, hvis man... Og så er der glamour guards på her bagpå. Ja. Det er så originalt ekstraudstyr, det der. Ja, okay. Og så er den stribet for emblem. Ja. Og så, her med nøglen her, den sidder normalt her. Ja, det er fjernbetjent det hele, ikke? Også med... Ja, det er det ikke her. Der sidder det her i lemmen her. Der sidder lige sådan en lille til at hive til at åbne der. Ja, okay. Og så er der så dørene der. Det er så fjernbetjent. Ja. Det er også lige. Hvis nu vi skulle kigge på motoren, hvad ligger der i? Fordi jamen, der ligger det der i, som også ligger fra starten af. De er kun bygget med 6 cylinder. Ja.
Det her, det er så godt nok en Pontiac-motor, der er lagt i den her. Ikke nok med, at bilen er flot, sådan, uden at motorhjelmen er åben. Den får noget opmærksomhed, lige snart du knalder den op. Ja, det, man kan sige, der er så ikke noget krom. Nej. Undtagen luftfilterne. Ja. Ellers er det mere poleret aluminium. Ja, ja. Efter turen til Sally, så var turen kommet til nok et af højdepunkterne i 2023, nemlig Timewinder. Det er nostalgi til lands, til vands og i luften, og jeg må sige, at det her det levede totalt op til mine forventninger. Jeg snakkede med løbslederen Dennis til Old School Dreams omkring Timewinder, og han fortalte, at det var så unik en oplevelse, at man faktisk følte, at man overhovedet ikke havde lyst til at tage hjem, når man var derovre. Desværre så havde jeg kun én dag til Timewinder, men jeg må sige, at jeg fik noget for pengene. Det første, jeg blev udsat for, det var, at jeg mødte Mia, som faktisk kører hot rods og jordbaneræs. Og hun var så sød at tage mig med ned af jordbanen, og det var den vildeste oplevelse. Jeg synes lige, du skal se, hvordan det så ud lige her. Kæft, det bliver fedt, det her. Jamen, du har aldrig kørt sådan her, ved? Nej, det er totalt job på. Og jeg giver den en til jer. Jamen, det er fint. Jeg kan ikke finde ud af, om det er fordi, der er varmt, jeg sveder, eller det er fordi, vi lige har været ude og køre den her. Måske er det bare en kombination. Det tror jeg. Hold kæft, det var vildt. Det var en ting, når man sidder og ser det sådan på billeder og videoer og sådan noget, men at selv sidde ved siden af, det var godt nok noget af en oplevelse. Ja. Nu har jeg sådan en tendens til at spørge, hvordan det er at sidde i en amerikanerbil. Hvordan er det at sidde i sådan en her, i en hot rod, når man kører ned ad en jordbane til Timewinder? Altså, jeg tror bare, man sådan, det der fornuft, det rører bare hen over skulderen, og så der går bare sådan en djævel i en. Altså, man kan køre nok så pænt, men så snart man får den der hjelm på, og fladet går ned, så kommer der bare horn frem. Så er det bare fremad. Det er vildt fedt. Hvad er topfart? Hvad ramte vi ned af? Jeg tror, vi ligger omkring de nogle af 70. Ja. Og det kan godt være, det ikke lyder så stærkt, men det føles som om man kører 250 eller et eller andet. Det er helt vanvittigt. Lige præcis. Fordi jeg havde det nemlig sådan, da jeg spurgte dig, inden vi kørte, og du sagde, at det er nok 70. Ja. Så tænkte jeg, ja. Det er heller ikke så stærkt. Nej, lige præcis. Men det var noget af en oplevelse. Hvad er det for en bil? Det er en Ford A fra 1928. Ja. Det var sådan en road, så den har ikke noget tag på. Så. Man håber altid på godt vejr, når man kører den her. Ja, for pokker. Man kan jo få dem med kalesje, vi har det bare ikke på. Nej, okay. Det er noget med, I har to, ikke? Jo. Til at køre race i. Mm. Den her er med på Timewinder, og så har I to andre, I bruger til andre løb. Vi har den her, og så har jeg den der droptanksracer, som er min bil. Det her det er faktisk min mands, men han er i Tyskland lige nu, så kan jeg godt stjæle den, når han ikke er hjemme. Ja. Så der ligger jeg jo bare og giver den rigtig meget gas. Ja. Men nej, jeg har sådan en belly tank, som er fra nogle af de her fly, der skulle hen over Atlanten dengang. Så havde de jo nogle ekstra tanke. Okay. Og så har man simpelthen valgt at bygge forvokset sindssyge sæbekassebiler ud af det. Ja. Så det er sådan en, jeg har. Okay. Team? Ja? Det her det jeg glædet mig til, siden vi kom. Jamen det er godt. Altså det var et blikfang uden lige det her. Altså gamle Shell tankstation, hot rod, Shell-bil og en stand med en masse fedt tøj. Vi har mere. Det håber jeg, du synes. Ja, lige præcis. I hvert fald herretøjet, ikke? Jo, lige præcis. Kvindetøjet, det tager vi senere. Lige præcis. Det her, det er jo voldsomt at tage med til sådan noget her. Jamen, vi gør det jo for, at folk skal have en oplevelse, når de kommer. Derfor bruger jeg jo tid på at sætte det op og alt sådan noget. Jeg tror, vi har brugt meget Lasse, min makker, der kører race der. Ja. Vi har brugt en dag siden og to på det her snart, ikke? Okay. Vi forbereder os meget, ikke? Ja. Så kan vi jo også lide at køre racer. Vi kan lige at vise folk tingene, vi har. Vi laver alle mulige ting. Ja, lige præcis. Altså det her, det er jo, hvad skal man sige, nu det er Timewinder, det er indbegrebet af nostalgi og en masse sjove ting og ting, man ikke ser hver dag. Og så er der hot rods, og der er jeres racerbil, og altså det er jo det bedste af det hele på en eller anden måde. Alt er samlet her. Alle dem, der vil noget, det er samlet her, ikke? Ja, lige præcis. Du har jo udover det her sted, som du har med her, så har du Teams Retro Garage.
som du går og hygger dig i? Det går jeg. Der går jeg og laver alle mulige biler også. Jeg svejser alt selv, og laver alt forbundet selv. Ja. Har du haft passionen i mange år, eller hvad? Jamen, jeg er opvokset på en huggerplads, så mere eller mindre, ikke? Så jeg har altid lavet biler. Ja. Så har jeg stoppet der. Jeg kørte jo amerikanervogn til 80'erne, så stopper jeg der. Nej, jeg tror, det var slut 80'erne, stopper jeg. Så gik jeg over til at lave Harley Davidson. Den har jeg lavet en del af i 20 år. Ja. Og så gik jeg tilbage til amerikanervognen igen. Okay. Men jeg har altid samlet. Jeg har mange ting derhjemme. Ja, det kan man godt fornemme, når man sidder og ser billeder. Jeg har fyldt op med det. Jeg kan ikke lade være med at købe. Hvis nu du skulle vælge en bil, det er din go-to-bil, hver gang du er afsted, er det Chevy'en? Nej, der er sgu ikke nogen. Nej, okay. Jo, altså lige nu er det min Cabrera derovre, fra 48. Der har jeg selv bygget kassen på, ikke? Okay. Og så er der en, der hedder Jakob, der hjælper mig med at lave et trinbræt. Han var spæd. Ja. Men så har jeg bygget det helt selv. Og sådan noget. Okay. Nu er jeg i gang med at lave et fejlblad også, på 51. Okay. Som jeg skal også lave på samme måde, bare med fejlblad. Så er sådan rigtig noget fint træ op, som i gamle dage. Ikke? Ja. Vi skal køre den der på, når vi skal ud og køre race på Rømø. Ja. Det var vores tanke i hvert fald. Ikke? Fedt. Så vi kommer samlet med det. Ikke? Ja, og så selvfølgelig det rigtige tøj på, når vi gør det. Ja, det er skal rigtigt. passe med overgangen, ikke? Når nu vi kigger på racerbilen herovre, det er jo indbegrebet af jordbaneræs. Jamen det er det, ja. Altså, det er ligesom, man i gamle dage, man byggede det selv, og man synes, det var sjovt. Ikke? Man har ikke så mange penge, man skulle være med ud at køre. Ja. Så den har ikke kostet meget, men den er bare sjov. Nu har jeg jo selv været ude og køre på banen i dag. Ikke? Ja. Det må være en lidt vildere oplevelse, at der ikke er noget... Jeg kan godt sige dig, nu har jeg kørt i den på gangen. Men lad os så køre i den, ikke? Mm. Jeg kan jo ikke tåle det i min ryg, fordi du hopper kraftigt rundt i den. Men det er jo skide sket, ikke? Altså, nu glemmer man det sjovere, synes folk, den er. Er ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Mig og Lasse kan godt lide at skille os ud. Når vi laver nogle biler, skal det være noget andet, der ikke har. Ja. Det går jeg meget op i. Der skal ikke være ret mange af dem i hvert fald. Nej, okay. Du fortalte tidligere, at I skal til Sverige, der er en kone, efter det her. Ja. Er det med samme setup, eller hvad? Ja, jeg tror sgu, den kommer med også. Ja. Jeg har også min søn har lige givet sådan en Chevy truck, bare med kasse på, med lade på. Ja. Okay. Hvor vi har lavet tøjbutik også, fordi de kører vores tøjbutik nede i Mæren. Ja. Og vi har også en butik kørende. Ja, okay. Og den kører sønnen dernede fra. Fedt. Så de har også fået sådan et setup med gamle campingvogn også, ikke? Ja. Men det bliver den store, der vi tager, og så bliver det måske den der eller den anden truck. Okay. Og den anden truck er malet på samme måde som den derovre. Fedt. Det maler selv jo. Ja. Og det er jo selvfarverne. Jeg får bare skud på hånden. Det er lige meget, mand. Det er jo racer. Ja, lige præcis. Det var som sagt den vildeste oplevelse, og jeg håber så meget, at jeg skal tilbage til Timewinder i 2024. Men jeg kunne selvfølgelig ikke tage til Timewinder uden at snakke med Dennis, som er løbsleder for Timewinder, om hvordan det havde gået. Dennis, det her det er sådan lidt, man fristes til at sige stilhed før stormen, men man kan sige, at racet er færdigt for i dag. Ja. Det har virkelig været en oplevelse. Tak. Vi snakkede om til Old School Dreams, at Timewinder, det er noget, man husker for livet. Man er ked af, at man skal hjem. Ja. Altså, jeg er ked af, at jeg kun har en dag herovre. Ja, vi har jo 3 dage, så man kan jo campere og alt muligt. Så det kan jeg forstå, ja. Hvordan er det at være løbsleder til det her? Ja, det er jo rigtig sjovt, fordi vi kæmper for at få banen op at stå. Den blev jo harvet, og det er jo et stykke græsmark, når vi starter, og så Ditlev, som har gården her, han harver den op til os og præparerer den til os og sådan noget, og så bliver den jo, som den bliver. Ja. Og i år blev den blød. De havde mega problemer med at få fat alle sammen, men til sidst så fik vi alle sammen kørt nogle gode tider, så det har sgu været en god dag. Altså, har det levet op til dine forventninger? Ja, i den grad. Ja. Altså, da vi havde over 30 tilmeldte kører, det har vi ikke prøvet før. Altså, så er der nogen, der kører hele tiden, hele dagen, og så er det sgu sjovt at være med. Ja, det er virkelig sjovt, det er det. Det er også vildt nok, når man tænker på, hvor langt er der fra start til... Vi kører 201 meter en kort mile, ikke? Ja, og 164 km i timen, ikke? Ja, og de hurtigste ligger der lige 104, 5, 6, 8 km i år, ikke? Det er så også hurtigt, ikke? Så de siger, det er hurtigt, når man kommer ned fra enden. Og så har vi jo masser af afkørselsplads. Det har vi ikke, fordi der står noget grønt, jeg ved ikke, hvad det er, havre, et eller andet, byg, et eller andet, som Ditlev, som har gården til, at hvis vi ikke kunne undgå det, så måtte vi selvfølgelig gerne køre ud i det, men der var jo penge i lortet, så hvis vi ikke kunne undgå det, så... Men jeg tror, der har været en enkelt eller 2 derude. Så, ja, okay. Ja.
Det er en 57'er. 57 Bel Air, ja. Ja. Og den står i original lak. Ej, den er malet om for knap 40 år siden i USA. Ja. Og der fik den samtidig nyt indtræk og nyt gulvtæp. Okay. Og fik poleret alle listerne og alle de ting. Og så er der stort set ikke rørt ved en siden. Det viser også lidt om, hvad det isenkram, det kan, ikke? Ja. Altså Hvis det bliver lavet ordentligt, så holder. Ja, okay. Ja. Er den, du kører allermest i, eller? Nej, det er det faktisk ikke. Okay. Det er nok mere eller mindre den, jeg kører mindst i. Okay. Er du øm overfor? Ja, det er jeg lidt. Ja. Det er jeg lidt. Okay. Det skal man også være over nogle ting, tænker jeg. Ja, det synes jeg lidt. Ja. Det synes jeg lidt, ja. Altså, den er... Ja. Altså, det er en gammel dame jo. Ja, men det var det. Men du er nødt til at vise den helt frem nu, Sten. Motorrum og det hele, fordi at den er simpelthen... Den er så fin. Og den står så flot. Den er bare på nær bremseforstærkeren, så er en original. Ja. Jeg var nødt til at lave 2-kreds bremsesystem for nogle år siden, fordi at det 1-kreds, det svigte. Okay. Det er ikke særlig sjovt at komme i sådan en her, så lige pludselig er der ingen bremse. Nej. Så det var jeg altså nødt til at lave om, så det er det eneste, der ikke er stort set original på den. Ellers så er den holdt sådan tilnærmelsesvis så original, som det nu er muligt. Men det er en, du selv har taget hjem også, ikke? Den har jeg selv taget hjem deroverfra, ja. Okay. Hvor mange år var det år siden? Jamen, det nærmer sig 20 år. Okay. Det er godt nok flot. Tak. Det må man sige. Og hvid kalesje og det hele. Mm. Og det er sådan en speciel model Powerpack, hvor der er 4-porte karburator, der er power steering, power brakes, der er power sæde, og der er power top og Continental kit på under sådan 283'er. Okay. Og det er han født med. Ja. Du fortalte mig en lille sjov historie med de her kromskilte hernede. Ja. Altså, det er ikke nogen bilen er født med. Nej. Det er nogen, man køber derovre. Det er nogen, jeg har købt dem på noget, der hedder Long Beach Swap Meet. Og der er en bod, der sælger de her skilte der, hvor de har alle mulige forskellige bydele i USA og med alle mulige forskellige bilmærker. Ja. Og der var jeg så lige heldig at finde Redondo Beach, som er mit hjem uden for hjemme, plus 57 Chevrolet. Ja. Det skulle jo sidde på den her. Okay.
der egentlig forskel på, hvad hedder sådan noget, frisørsnak på et træf og så i salonen? Ja, men er det lidt mere fuld her, ikke? Så. Hvad bliver der snakket mest om? Er det håromsætning eller biler? Biler. Er det? Ja. Hvad kører du egentlig selv i? Kører en Chevy pickup fra 52, en 3100. Ja. Og en Cadillac Fleetwood Brougham fra 68. Sådan en rigtig med store kromhjul og der mangler bare lige at få luft på. Ja. Og så har vi en Ford Torino fra 1970. Ja. En Cobra Tribute. Ja, vi havde en Chevy pickup fra 69. Ja. En Big Block, mega fed. Det er faktisk den første bil, vi egentlig har solgt. Ellers så samler vi bare, vi sælger ikke rigtig ting. Nej, okay. Jeg knytter mig meget til... Jeg kan slet ikke forstå dem, der køber og sælger. Nej, okay. Men den 52'eren, den kører jeg meget i, sådan om sommeren, ikke? Til hverdag. Det er en shop-truck, reklamer på. Og... Ja. Men det er faktisk sjovt, når man sådan ser dig udefra, ikke? Altså, du virker også som sådan en, der er virkelig inkarneret i livsstilen. Ja, det synes jeg også, ja. Hvad er det giver dig, det her? Jamen altså, egentlig så har jeg jo en hang til meget fra gamle dage. Altså, jeg er meget sådan, brænder meget for musik og biler, og det har bare egentlig altid, det kommer også lidt fra min farmor. Ja. Okay. Så jeg tror bare, jeg altid har haft sådan en følelse af, når jeg kørte på træf, så var vi i live. Ja. Altså, og jeg elsker bare det der med at kunne rulle håret op, og sådan, bare sådan kunne føle, at det der med sådan, at vi lige for en stund er lidt tilbage i tiden. Fordi hvis jeg kunne bestemme, så skruede jeg tiden tilbage. Ja. Ikke at det nødvendigvis behøver at være 70 år, men jeg er slet ikke tilhænger af, så har jeg faktisk prøvet nogle gange i morgen, jeg kunne nærmest blive trist, når vi kørte hjem, fordi jeg sådan kom ud sådan til det virkelige liv, og sådan, det er sådan, det er, ikke? Ja. Ja. Hvad årstal er du, hvad årti er du mest til? 60'erne. Ja. Okay. Team Far. Jeg har sagt ja til et eller andet, jeg måske fortryder, jeg ved det ikke helt. Lige om lidt, der er der brændershow her til US Car Camp, og jeg har fået lov til at sidde på passagersædet sammen med Peter i den her 210'er stationcar. Jeg ved ikke, hvor mange heste den har, men en ting er sikkert, det bliver mega vildt. Det var fedt, mand. Altså, hold da kæft. Vi giver dem en kæmpe, kæmpe stor hånd, og ønsker en rigtig hjertelig velkommen.
vildt fed Buick, det her. Tak. Altså den appellerer jo helt vildt meget til rackerkulturen. Ja, utroligt meget. Ja. Hvordan er det at være dansk racker? Det er specielt, fordi der ikke er så mange. Ja. Men vi er jo ikke lige så sindssyge som dem på den anden side af suppen. Altså, de er sindssyge. Ja. De er sindssyge. Men I har jo også i det mindste tænkt på en luftundervogn, kan man sige. Det gør de jo ikke i Sverige og Norge. Nej, det er bare gravkron på, så bare mæsen i bunden. Hvad giver det jer, når I kører rundt med... Hvad kører den 2 km eller literen eller sådan noget? Ja, men det skal man ikke tænke. Det er jo det er ligesom en ferie. Ja. Så vi elsker det bare at køre rundt og hygge. Ja. Så koster det ikke vinden, men sådan er det. Har I været her hele ugen eller hvad? Ej, vi kom i onsdags, begge to. Så... Ja, okay. Og så bor her på pladsen og bare fester rundt? Ja, bare hygge med alle de andre. Der er mange glade mennesker. Noget af det, jeg synes, der er mega sjovt, det er, at der er rigtig mange fine biler herinde, som får rigtig meget opmærksomhed på, at det er et eller andet suttet bolse af en Cadillac eller sådan noget. Men det her, det er jo en helt anden type fin bil. Altså, det er jo, den har jo sin charme på sin egen måde, ikke? Der er jo lige så meget kærlighed i den her, som der er i en nypoleret Cadillac, eller... Ja, vi kommer jo til A til B, som alle de andre jo. Men vi kan bare lige noget, der er slidt og brugt, i stedet for noget nyt og godt. Så vi har det jo rigtig godt, hvad vi har jo. Men når vi bliver 70-80, så skal vi nok også have en, der er ny jo, men det kan vi ikke love nu jo. Lige nu er vi unge jo, så der er vi glade for det slidte jo. Så... Hvem står for pynten, både indvendigt og udvendigt? Det gør jeg, primært. Så Anders er mekaniker på den. Ja. Så... Er der noget tema for bilen eller noget? Nej, intet. Bare som vi vil have den, ligesom vi vil have. Ja. Okay. Alt, der er sjovt, er godt. Ja. Så meget fjol som overhovedet muligt, ikke? Ja. Altså, det er... Så er det fedt. Men selvom den ser slidt ud, og det er en rackerbil, så er den jo lige så fin i motoren som alle de andre. Ja. Der er intet, der fejler noget. Altså styretøj, bremser, undervogn. Ja. Det fejler ingenting. Nej. Fordi det skal jo virke. Det er jo ikke noget, vi kører ud på vejen, og så lortet ikke kan stoppe. Nej. Så får du problemer. Altså, det kan man ikke. Hvor mange træffer I til i løbet af året? 6-7 stykker. Okay. Så nu er det jo Tølløse næste weekend. Så. Ja. Daydreamers. Yes. Ja. Hvad er den vildeste oplevelse, I har haft i den her bil? Ja, hvad er det? Det ved jeg sgu ikke. Der er så mange oplevelser. Ja. Også bare alle er glade, når vi kører rundt og hygger og bare nyder det. Ja. Og igen, som jeg siger, det er også an på, hvad man sætter på musik. Ja. Altså, vi kan også høre techno, men så tror jeg heller ikke, vi er så længe vel. Så det er meget med det at gøre. De skinner i hvert fald meget af god karma og god energi, synes jeg. Det skal man sgu. Ja. Det er hyggeligt. Vi er ikke for ødelægte for nogen, vi er bare til at hygge. Efter Time Rainer, så skulle jeg til noget, som jeg har glædet mig til, eller havde glædet mig til i over et år, nemlig Rømø Motorfestival. Og jeg er stadigvæk sådan, når jeg tænker på, hvordan det var at opleve, at jeg får helt gåsehud over hele kroppen. Det er noget af det vildeste, jeg nogensinde har oplevet. Ikke nok med, at der var en fantastisk stemning, men der var bare så god energi, fede biler, og jamen, det er så unikt. Og har man ikke oplevet det, så synes jeg bestemt, at det er noget, man skal overveje at gøre. Det er en dag, hvor der bliver kørt race på stranden i Rømø, men rundt omkring det hele, dagene op til og dagene efter, der kan man altså bare opleve de vildeste biler. Fra hele Europa stort set. Ja, det er lige før jeg vil sige hele verden på Rømø Strand. Det var så vildt, og jeg synes, at det fede ved det var, at jeg fik en masse nye bekendtskaber. Blandt andet det her ægtepar fra Schweiz. All the way from Switzerland to Rømø. Yes. It's a long journey. It's a very long way, but it's not too long to come to here. It's a very nice event. I like it, and we plan next time to come again. Yes. Yeah. Is it your first time in Rømø? Yes, okay. That's true. Yesterday when I come to Rømø, it's also my first time in Rømø. Okay. I was just mind-blowing. When I come into Skærbæk and Rømø, my head was just, wow, there is so many cars. Yes, that's true. And for every 5 meters you see a new one. Yes, that's But true. I saw yours.
yesterday. Yeah. It's a really nice car. Thank you very much. How old is it? This is a Ford Model A from 1929. Okay. And in the late 50s, Richie Willett, that's a hot rod guy in the United States. Yeah. The nickname is Rodfather. Yeah. And his name is in the Hall of Fame, in the Hot Rod Hall of Fame of New England. Oh, okay. Now, and this guy built this car in the end of the 50s. Yeah. And drive races and is on the Salt Lake, Bonneville, and. Have you always had an interest for hot rods? Yes. Yeah. Yes. Okay. Is it your first one, or had you? No, it's the second one. Okay. The first one, it's 1932 Model B. Yeah. With a V8 flathead. Yeah. Okay. Traditional. We like traditional hot rods. The style of your clothes and your hair and everything, is that the same when you're not driving the car in the daily basis? It's daily basis. Yeah, yeah. I like this very. I have many clothes. Yeah. It's clothing hunter. Yeah. Okay. And when I'm 60 years old, maybe 17, I begin to collect these jackets and clothing and car jackets, biker jackets. Okay. What if you're not in Denmark racing in Rømø? Where have you been racing? Have you been to Normandy or? Yes, this. Normandy will be. Yeah. Okay. Here, also the first time. Okay. But in Switzerland, there's many mountain racing. Yeah. And I don't know if you know Hungaroring. I have heard of it. Yeah. Yes. Yeah. This year I could win some races with the V8. Okay. Yeah. And this is our hobby. Yeah. Your life. Yes. Yeah. Yes, absolutely. Yeah. Thank you so much for letting me. Der er ingen tvivl om, at jeg glæder mig sindssygt meget til at se dem næste år, og vi har allerede skrevet rigtig meget sammen, My og Markus og jeg, om at måske jeg skal ned og besøge deres bilklub i Schweiz. Det kunne være super fedt. En fyr, som jeg havde et forsøg for at snakke med til Timewiner, som desværre ikke lykkedes, det var en fyr, der hed Anders, og han skulle heldigvis også køre på Rømø, og for det ikke skal være løgn, så var han den, der kørte allerhurtigst på stranden i Rømø, og jeg var så heldig at fange ham, da han egentlig havde sat en rigtig god hastighed. Anders, jeg har lagt mærke til, at du kører ret stærkt hernede på Rømø. Ja, jeg er faktisk rigtig godt tilfreds selv. Ja. Har du nogen idé om, hvor hurtigt du har kørt i dag? Nej, jeg har hørt, at jeg har kørt 112. Ja. Og jeg ved ikke, om det er det hurtigste, men vi hygger os. Og jeg måler mig jo med de andre hot rods. Ja. Og dem, jeg har mødt i dag, de har fået en lille en over næsen. Så jeg har det rigtig godt lige nu. Ja. Er det noget, du ser frem til år efter år, det her? Ja, det er som jeg siger. Der er jo små race rundt i Sverige og Danmark, men det her, det er ligesom derbyet. Ja. Hvor man ligesom mødes med dem, man mødtes med sidste år, og så udfordrer man hinanden. Ja. For eksempel Henrik Fasmer og ham mødes jeg med hver gang, og vi kører ind for en meter, samtidig over mål. Ja. Jeg har bare vundet hver gang. Hvor mange år har du kommet her? Jamen, det er 4. år, jeg kører med Blymutten, og så har jeg været med som hjælper et år, og så har jeg været som tilskuer de første år, så jeg har været her til dem alle sammen. Ja. Og det er, da jeg var her første gang, så kunne jeg mærke på mig selv, det her, det var noget, jeg skulle. Ja. Og jeg fandt mig en original 32 Plymouth i Pennsylvania. Ja. Fik den hjem, og så over en vinter byggede jeg den om til traditional hot rod. Okay. Så den kan være med her og andre steder. Og det er simpelthen det bedste, jeg nogensinde har gjort. Jeg har haft nogle fine biler og ting og sager, men det her, det giver så meget. Ja. Nu snakker du om det giver dig. Når nu du kører ned ad banen, tænker du på noget, eller er det bare... Ja, men der er så meget sportsmand, jeg kører for at vinde. Ja, det kan man også godt mærke på dig. Jeg har set dig til Timewiner på et tidspunkt, og der havde vi snakket om, at vi skulle snakke sammen, men jeg kunne godt mærke, at der var lidt problemer med bilen. Så... Ja, min gearskift drillede til Timewiner, og så da jeg blev ved med at drille, så tænkte jeg, at det her der skal laves om. Så jeg simpelthen bygget
et gulvskift med et gammelt vandrør og nogle stykker fladjern. Og det virker bare nu, og det er så fedt. Ja, det er fedt. Anders, hvis vi lige hurtigt skal snakke om din bil, nu bliver den skubbet, og det er jo for... Jeg tænker lidt for at spare brændstof. Ja, vi gider ikke starte den hver 15 minutter og for at køre frem og vente igen. Så vi har 2 hjælpere med, hver kører har 2 hjælpere med, og de får så bare lov at skubbe. Ej, jeg skubber selv med, nu går vi jo og snakker. Hvad er det for en bil, du har? Det er en 1932 Plymouth Roadster. Ja. Og den er faktisk mere sjælden, end man tror. Jeg har hørt og læst mig frem til, at der eksisterer 60 i hele verden. Hold op. Og der er produceret 2.000. Så i forhold til en Ford fra 32, der er jo flere 100.000 af dem. Så den er meget, meget, meget sjælden. Ja, lige præcis. Men det er jo også fedt for dig, når du er sportsmand, og du går så meget op i det her, at folk kan se, det er dig, der kommer. Ja, ikke? Og jo. Og at det ikke bare er... Og folk spørger hvert år, hvad har du nu fundet på? Lige præcis. Og selvfølgelig finder man på noget, fordi man skal jo være lidt bedre til næste år for at slå dem, man slog sidste år, for de gør også deres bil lidt bedre. Hvad ligger der i af motoren, Anders? Der ligger en 4,4 liters Chrysler motor. Ja. Og den har en voldsom knast og 3 karburatorer, men den kører med standard topstykke. Okay. Og det er jo en stor fejl, men jeg har ikke kunne finde noget. Men det har jeg så gjort nu. Jeg skal til Sverige på mandag og hente et højkompressionstopstykke. Sådan. Og så bliver den hurtig. Hvad er planen for resten af dagen? Det er stadigvæk at nå en masse løb eller hvad? Nu lyder det måske lidt fra. Jeg har slået dem, jeg ønskede at slå, da jeg kørte hjemmefra. Dem har jeg mødt alle sammen og slået dem alle sammen. Så sagde jeg til mine hjælpere lige før, nu er jeg næsten lidt mæt, for nu har jeg opnået det, jeg ville. Men hvis der kommer en, der siger, skal vi køre? Jeg holder også stadigvæk i kø. Ja. Så kommer der en, der siger, skal vi køre? Så siger jeg bare ja. Men det er vel også, altså på en eller anden måde, nu er man her. Man har ventet et år. Ja. Man vil også gerne give den gas, altså, ikke? Første gang jeg var her, der blev jeg ved lige til de lukke banen, fordi jeg skulle bare have det hele med. Ja. Jeg har det stadigvæk lidt sådan, men jeg er også en lille smule mæt, fordi jeg har kørt mod dem, jeg ønskede at køre imod, og det gik som det skulle. Ja. Så det er så fedt. Det er så fedt, det her. Det er cool. Anders, tusind tak, fordi du havde tid til lige at snakke med mig, mens du holdt i kø. Ja, velbekomme. Det var og rigtig fortsat god dag, og vi ses næste år til Rømø. Det gør vi i hvert fald. Tak for det. Ja. Jeg var så heldig, at jeg til Rømø Motorfestival var fulgtes med nogle rigtig gode venner her fra mit lokalområde, og faktisk nogle af de fyre, som har sat mig allermest ind i det her miljø. Det var fantastisk at være med dem, og også fordi, at Lars, han var en af racerkørerne, som kørte, og han blev nummer 3 til Rømø Motorfestival, og det var jo helt fantastisk, og hvordan det gik, ja, det kan han selv lige sætte nogle ord på her. Jeg er sådan helt mindblown, men efter jeg så dig køre, der tænker jeg, hold kæft, det går stærkt. Altså, du kører så hurtigt på den bane her. Det ved jeg ikke, om jeg gør ønsket, det er jo bare en top 10, men det tegner godt. Hvornår får man at vide, hvor godt det egentlig er gået og sådan noget? Ja, måske her, jeg ved ikke, hvordan reglerne er, om de... Altså tidligere har de sendt det ud. Man får måske dagens hurtigste at vide i aften, har man gjort under festen, men måske vi får tiderne her, når løbet er færdigt. Okay. Her klokken 4 cirka. Altså nu har man ventet et år på det her. Hvor mange gange har du nået at køre i dag? 8, tror jeg. 8-9 gange, ja. Har levet op til det, du gerne vil? Ja, det er en fin bane i år. Ja. Passer til mig, det er fint. Og der er ikke, altså bilen har kørt som den skulle, eller hvad? Ja, jeg har jo fucket op 2 gange med gearskift, altså hvor den hopper ud af gear, men det er tårn på gearkassen, det skal jeg lige kigge på, når den kommer hjem, ikke? Okay. Så vi... Når nu man er hernede som racerkører, er det sådan en gensynsglæde med gamle venner og sådan noget? Ja, der er jo selvfølgelig nogle nye, der kommer til, men det er mega fedt, at der er nogen, man har kørt mod før, og det er altid sjovt at køre mod en, man har vundet over eller tabt til året før, så ja, det er spændende, det er sjovt. Så du kommer igen næste år? Jeg har jo sagt, at den skulle pensioneres med en gamle 32, men nu ser vi. Okay. Nu ser vi. Det bliver mega spændende. Ja.
Altså, en ting er, at man skulle hernede og lave Hot Rod TV på Rømø, men at følge sammen med jer, det har bare været mega fedt. Altså, Jamen, det har virkelig tak, det har været sjovt. Det er fedt, det er en god dag. Det er virkelig en god dag. Ja. Tak for det også. Bare så lidt. Ha' det fedt. I lige måde. Som du nok kan se, så var det helt fantastisk til Rømø Motorfestival, og jeg synes virkelig oprigtigt, at du skal overveje at tage ned og opleve det, hvis du aldrig har været der. Det er altså en oplevelse, man ikke må snyde sig selv for, hvis man har benzin i blodet og en trang til at opleve noget unikt, og ikke mindst se en masse fede biler. Efter Rømø-turen, så havde jeg inviteret Autoconsult til Rold, til The Old Service Station, til en lille snak om, hvordan det er det her med, når man går om vinteren og skal til at ombygge biler, bygge en bil fra bunden af, og hvad det er, man skal holde øje med, og do's and don'ts. Det var et lidt specielt afsnit, fordi at udover at Kent kom på besøg i Rold, så tog jeg også en tur til Esbjerg. For første gang nogensinde, så måtte Autoconsult afholde de her køretest på Esbjerg Lufthavn. Og jeg var blevet inviteret med, og det var bare super fedt at opleve, og ligesom få en lidt fornemmelse af, hvad det egentlig man skal være opmærksom på, når man køretester en bil. Og en test, som jeg synes, der var mega fed, det var højhastighedstesten. Og Carsten fra CH Classic, han havde en Ford Mustang med, som skulle køretestes, og ikke mindst have taget den her topfarttest. Lige i øjeblikket, der er de ved at lave kurvetest. Og i samme øje med, så laver man det, der hedder en tophastighedstest. Og lige om lidt, der skal Mustangen ud og have tjekket sin tophastighed. Jeg har sat et GoPro i forruden, fordi at, jeg kunne godt forestille mig, at det kommer til at gå pænt stærkt, når den skal ud og testes for alvor. Så det bliver lidt spændende. Max-hastighedstesten er slut. Den er faktisk stadigvæk i gang for nogle af bilerne, men for Mustangen, der er den slut. 243 km i timen på tophastigheden. Overgået af en anden bil med 253 km i timen. Altså, da jeg var ude at køre i Mustangen, der kørte jeg 115, og jeg synes, det var tilpas, men det var nok også fordi, det var igennem de her kejler. Men 243 km i timen på en flyveplads, det kan altså også et eller andet. Efter afsnittet med Autoconsult, så var jeg så heldig at lave en aftale med Carsten fra CH Classic, om at jeg skulle en tur til Bramming og besøge ham og hans værksted. Hele vejen derned, der havde jeg lidt en forestilling, fordi jeg havde snakket med nogle bekendte om Carstens værksted og hvordan han arbejder. Og jeg må sige, det levede totalt meget op til mine forventninger. Jeg tror aldrig, jeg har været på et værksted, der var så flot. Der var rent og klinisk, og alt havde en plads. Og det var en fantastisk oplevelse at se, hvordan 2 mand kan gå og være så dedikeret til det her arbejde. Han holder nogle åben hus-arrangementer i løbet af året, og jeg synes bestemt, at du skulle overveje at tage ned og se det. Hvis du godt kan lide det her nørderi om, hvordan man laver en bil, der måske står som et skrog,
og egentlig få den bygget op, så det ligner en fabriksny bil, fordi er der noget Carsten han kan, så er det at vække gamle amerikanerbiler til live. Og en bil, som jeg lå meget mærke til, da jeg kom derned, det var en gul bil, der stod over i hjørnet. Og hvordan den så ud, det kan du se lige her. Mm. Og den gule Challenger derovre, ja. det har også været et langvejst projekt. Det har det været, ja. Det er en bil faktisk, der har stået her lokalt i mange år. Okay. Og ikke rigtig kommet videre. Hvor den så blev sat til salg, og en af vores kunder kontaktede mig og spurgte, om jeg kendte bilen, og sagde, det gør jeg godt. Mm. Og jeg ved også, hvem der har den, siger så vi kan sagtens ringe og lave en aftale. Så det er 1, 2, 3, og så var det der, vi var, og bilen stod her, og vi gik i gang med at lave den. Klart, så er der ikke noget, der er bare lige, så det har selvfølgelig også været igennem en proces med at få lavet det rust, der var i den, og få den malet og gjort, og nu er vi ved at samle den igen. Ja. Det er en original 440 6-pack RTS'er V-kode, det vil sige, at den er født med 6-pack på, og det er en ud af 161 biler med automatgear. Okay. Så der blev lavet 135 med manuel og 161 med automatgear, og det er en af dem. Ja. Og mange der er tilbage af dem, det ved vi selvfølgelig ikke, men her det er i hvert fald en af de originale. Ja, okay. Så det gør selvfølgelig også, at den fortjener jo at blive lavet rigtig tro imod det er, og det er en bil, der vil være dyr, især i USA. Det er nok der, man vil få største belønning for det, man har gjort her. Ja. Og der har vi været meget tro imod, at det er de rigtige dele, og det er, som det skal være, og selv lakeringen. Vi kan prøve at hejse den op, og så kan I se nede under det med overspray, som på fabrikken, der blev de malet i en grundfarve, eller dyppet i en grundfarve, og så blev de malet, og det, der blev sprøjtet ind under, det blev malet, og det, der ikke fik farve, det fik ikke farve. Nej. Så man fik sådan ligesom en fade, naturlig fade nede under. Ja. Og det er svært at genskabe, men det er fedt, når det står. Men er det et krav til din maler, når det er sådan, du sender den ud i byen og bliver malet? Er det, at de laver den der overspray-teknik, eller hvad? Ja, det er det jo, hvis det er det, vi beslutter os for. Men altså, det er jo afstemning med kunden. Vi kunne jo også have lavet den samme farve nedenunder. Men det havde ikke været, som den var fra fabrikken af. Nej. Og det var det, der ligesom var overlæggeren her. Det var, at vi skulle ramme så tæt på det, den kom fra fabrikken med. Ja. Og så er man nødt til at gøre det her på den her måde. Og ja, det er svært at få maleren til at lave det, fordi det er ikke godt nok til maleren. Nej. De synes, at det er finere, hvis den er helt gul ned. Ja, klart. Men det er bare forkert at gøre det på den måde. Så. Ja. Kan vi prøve at hive den op, tror du? Ja, det tror jeg, vi kan. Fordi noget, jeg også sådan ligesom har lagt lidt mærke til på den her bil, nu har vi jo gået rundt og kigget lidt, det er, hvis du tager fjeder og bagtøj og så videre, altså det ligner, du ved, de der modelbiler, man havde som små, man selv samlede og limede, og sådan, den der grå farve der, altså det ser jo helt nyt ud, det er det jo selvfølgelig også. Men det er bare specielt at se en bil på den her måde fra den årgang, synes jeg. Ja, altså meget af det er det originale, der er blevet renoveret. Mm. Og det man kan sige med den grå farve, et eller andet sted, så er det skal egentlig imitere rå jern, fordi på fabrikken stod det i rå stål. Ja, okay. Det er bare ikke så godt herhjemme i vores klima, fordi det bliver anløbet med det samme, og så kan man sige, så kommer det lynhurtigt til at se træls ud. Mm. Så det vælger man at gøre på den måde, og det er ikke meget points fratrækkelse, man får for det, hvis man bliver bedømt. Så. Men altså, man kan se, at alting har været skilt ad, og det er, som det skal være. I kan se, det er overspray, som jeg snakkede om. Ja. Altså det, som malerpistolen har kunne ramme, det får maling, og det, der ikke rammer, det får ikke maling. Nej. Og når det så var en lys farve, så var der lys primer nedenunder, og når det var en mørk farve, så var der mørk primer på. Okay. Så det har vi selvfølgelig også genskabt. Det er sgu meget fedt detalje, det der. Kan du ikke... De her farvekoder her, eller de der prikker der, hvad er de betyder? Jamen altså, det betyder, at de 3 hvide prikker, det betyder, at det er en 355 gearing. Ja. Og den orange, den betyder, at det er en sure grip. Det vil sige, at det er en spærredifferentiale, der sidder på. Og så er der sådan noget dato- og samlekoder på dem også. Og det prøver vi jo på at genskabe så nøjagtigt som overhovedet muligt. Okay. Ja, det er nørderi på høj plan, men
Jo. Det gør det hele. Altså, det er... Men hvis man også gerne vil have de der pointer, så er man jo også nødt til at gøre det. Ja. Det er ikke sikkert, at den skal bedømmes, det ved vi ikke, men, Nej. men når det er det, vi har afstemt fra start af, at vi skal så tæt på som muligt, så er vi også nødt til at være tro imod det. Ja. Og det er det, vi gør her. Ja, okay. Og det ser jo bare fedt ud, når, det gør det sgu. Når det kommer hertil. Det er virkelig flot. Der er ingen tvivl om, at der har været super mange gode oplevelser i år. Og da jeg sad og forberedte det her program, der så jeg faktisk alle afsnittene, og det gik lidt op for mig, hvor meget jeg egentlig havde oplevet i år. Det har været super fedt, og det har kun kunne lade sig gøre på grund af dig. Dig, der kigger med, dig, der donerer gas monies, dig, der skriver til mig, at det er godt arbejde, dig, der måske sender billeder, hvis du har været inde og fundet en stickers eller en t-shirts. Det betyder sindssygt meget for mig, at du har lyst til at være med på den her rejse. Og det gør altså også, at jeg er fast besluttet på, at der kommer en ny sæson næste år. Skulle du have lyst til at donere et eller andet gas money, så kan du gøre det nede på det her MobilePay-nummer, som står lige her. Det er simpelthen det, der gør, at jeg har mulighed for at komme rundt og gøre det, jeg allerbedst har lyst til, nemlig at lave Hot Rod TV. Det næstsidste afsnit, som jeg har lavet i år, det var i Randers på Memphis Mansion. Det er et sted, der har betydet rigtig meget for mig i rigtig mange år. Jeg er en kæmpe sokker for Elvis. Jeg elsker USA. Jeg har aldrig været der, men bare vent. I 2024, der tror jeg bestemt, at det er året, hvor jeg tager til USA. Jeg elsker Memphis Mansion, og jeg elsker historien bag. Jeg elsker historien om Elvis og Johnny Cash, og så er Henrik bare en super flink fyr. Henrik, det er ham, der startede Memphis Mansion. Og jeg synes, afsnittet fra Memphis Mansion, det er et lærerigt afsnit. Man lærer rigtig meget om Elvis, og hvordan han egentlig var som person. Og var der noget, han var, så var det, at han var gavmild. Han var rigtig god ved hans venner og bekendte, især når det kom sig til biler. Og en lille sjov historie om på et tidspunkt, han var ude og købe nogle Cadillacs. Det kan du høre lige her. Det er klart, når vi kommer herud, så bliver det noget specielt. Ja. Fordi at nu er vi ude i den tunge afdeling, når vi kigger på, hvad der er af sådan en Elvis-ting. Ja. Alene herude, så er der forsikret for cirka små 5 millioner kroner. Ja. Så det er den lidt peberede afdeling. Og bilen over er selvfølgelig... Det er en Lincoln Continental fra 1964, som Elvis køber sprit ny hos Schilling Motors i Memphis. Ja. Og han har den i 10 år, og så giver han den væk til en god ven, han havde, som var gospelsanger, en fyr, der hed J.D. Sumner. Ja. Som så havde den indtil 1981, tror jeg, og så kommer den på et museum i Smoky Mountains, ikke ret langt fra Dollywood, i en lille by, der hedder Pigeon Forge. Det er Mike Moon, der åbner verdens første Elvis-museum. Og han skaffer sig bilen til museet, og da Mike døde i 2018, hans børn er advokater oppe i New York, tror jeg det er, og de har ikke lyst til at skulle have noget museum, og de valgte at sælge deres ting, og med god hjælp fra nogle rigtig gode venner, jeg har i Bagsværd lidt uden for København, så har vi fået det her til Rigmor og Martinsgaard Heidemann hedder de, så har vi fået de her ting til vores museum. Det er faktisk sjovt, fordi når vi står herinde, når jeg har været rundt til garager og set biler, og især Cadillacs og dem med læderantræk, ikke? Ja. Den duft, der er herinde, det dufter jo af man cave og garage. Ja, det gør det. Og det er jo de vildeste ting, der står herinde, fordi det er jo det Elvis' bil, ikke? Ja. Altså, det er jo ikke... Ja, det er skørt, og det er den samme fornemmelse, altså. Vi har også motorcyklen herovre, som i virkeligheden ikke er en motorcykel, men nok det, man kalder en trike. Ja. Og det er et amerikansk firma, der hedder RUPP, som mest var kendt for at lave mindre motorkøretøjer som snescooter og sådan noget, men i midt-70'erne, så laver de altså de her trehjulede motorcykler, som blev registreret som personbiler. Altså forstået på den måde, at man kunne køre med den med personbilkørekort. Ja. Og Elvis havde ikke behov for det, men fordi hans favorit, det var stadigvæk Harley Davidson. Men han havde en masse venner, som ikke havde motorcykelkørekort, og han ville gerne dem med ud at svinge. Og så, så købte han en strive af dem her i forskellige farver, så alle havde noget at hænge ud i. Ja, det er jo en anden verden, det her. Det er jo... Han tager sig jo meget af sine venner og kendte og bandmedlemmer. Ja, altid, hele tiden. Altså han giver mange penge væk i sit liv.
Der er på et tidspunkt, hvor han ender med at købe 25 biler ved en forhandler til hans band. Ja, det var mest familie og venner. Det er i december 1974, hvor han ved midnatstid sidder sammen med de her i dagligstuen på Graceland. Og han siger til dem, det har været et fantastisk år, jeg har lyst til at give jer en bonus, og han beslutter sig for at ringe til, han beslutter sig for at ringe til det sted, hvor han normalt køber biler, for at se, om han kunne få sælgeren op af sofaen her midt om natten. Og det kunne han ikke. Men til gengæld så ringer han til en anden fyr, som havde været mange gange for at se, om man kunne få Elvis til at købe biler hos sig, en ung fyr. Han var en kreativ fyr, og næste dag så får han lavet en egetræsplade, hvor der på toppen står til verdens bedste bilkøber, Elvis Presley, og så er der et navntræk på de 24, der fik en bil den her nat. Og inden han går op og afleverer den på Graceland, så tager han forbi den lokale avis, og spænder lige en historie på det, for han tænker, nu får jeg nogle flere kunder ind på det her. Selvfølgelig gør han det var kreativt. Og på baggrund af den her avisartikel, så langt væk som i Denver, Colorado, der var der en nyhedsvært, der havde læst den her artikel, og han afslutter sin nyhedsudsendelse på tv med at sige, at den anden nat, der købte Elvis 24 biler. Elvis, hvis du ser den her udsendelse, så kunne jeg også godt tænke mig en man til den unge dame, du gav en limousine-ting til. Min skal dog ikke være sort, jeg vil gerne have den i hvid. Og Elvis så ikke udsendelsen, han blev mindet om, og da han fik det at vide, så sagde han, sørg for, at han får en bil. Så det blev til 25 biler. Ja, fuldstændig crazy. Men det var en anden verden. En helt anden verden. For nogle år siden, der var jeg på Memphis Mansion på en rundvisning og en lille snak med Henrik. Og der stod jeg faktisk på noget, som har fulgt mig lige siden, nemlig et lille ordsprog, der hedder TCB. Og hvad det står for, og hvad historien er, det kan du høre lige her. For nogle år siden, det er virkelig nogle år siden, der støder jeg på et ordsprog for første gang. Ja. Og det kommer så egentlig af, at du har en halskæde på. Ja. Vi går hernede og snakker, og du viser rundt, og så lige pludselig hiver du den her halskæde frem. Ja. Og hvad skal man sige, det er egentlig sådan en mantra, der har fulgt mig siden, at det er sådan, jeg tænker. Jeg prøver at vise, nu har jeg ikke lige halskæden her, men vi kommer til at kigge på den senere. Men jeg kan kigge på kortene her. Det er sådan nogle backstage-kort, som Elvis fik lavet til sit crew. Ja. Der er et billede af et navnetræk, og så er der nok det, jeg tror, du hentyder til. Ja. Der står der TCB med et berømt lyn nedenunder. Og det var Elvis, der havde været på turné i 30 dage, og en af hans musikere kom op til ham og sagde, Elvis, jeg overgår ikke at spille Love Me Tender i aften. Og Elvis siger til musikeren, hvad snakker du om? Selvfølgelig skal vi give Love Me Tender. Det er en af klassikerne. Det er en af de sange, som publikum virkelig vil høre. Og musikeren var godt forberedt, og han siger til Elvis, prøv vi at spille den 30 dage i streg, jeg er træt af det nummer. Og Elvis blinker med øjnene, og så siger han, hvad med det publikum, vi skal underholde i aften? Har de været med på turné i 30 dage? Ja. Nå nej, det måtte han jo medgive, det havde de ikke. Og til det svarede Elvis, tror du så ikke bare, at vi skal TCB, eller TCB, om du vil. Ja. Og TCB, eller TCB, det er amerikansk slang. Det står for Take Care of Business, eller som vi siger her i huset, at tage vare på forretningerne. Ja. Da han flyver hjem den her aften, så flyver han på det her tidspunkt med American Airlines, og i lommen foran det flysæde, han sidder i, der finder han en American Airlines kuvert, og på bagsiden af den, der skriver han sit første og eneste business slogan. TCB, Take Care of Business. Han tegner også et lille lyn under bogstaverne. Ja. Og lynen, hvad skulle det gøre godt for? Jo, det er lige så genialt som bogstaverne, for lynen skulle illustrere Take Care of Business in a flash. Ja. Altså at tage vare på forretninger med det samme. Lad være med at udsætte til i morgen, hvad vi kan gøre i dag. Ja. Og for Elvis handlede det ikke så meget om at slå penge i kassen. Det var selvfølgelig også en del af et større business-koncept, men for Elvis var det vigtigere for ham at kunne forklare sine medarbejdere, at det godt være, at han var kransekagefiguren, men intet af det, han gjorde på en show night, var sket, hvis der ikke var nogen, der havde bygget en scene, hvis der ikke var nogen, der havde sat stole op i salen, hvis der ikke var nogen, der havde solgt nogle billetter, nogen, der havde øvet nogle sange, nogen, der havde lavet lyd og lys, så var der ingenting, der kunne lykkes. Så han ville gerne, at de forstod, at det her det er noget, vi gør sammen. Og nogle gange, så spiller vi måske nogle sange, vi synes, vi har spillet mange gange i streg, men vi gør det ikke for os, vi gør det for publikum. Ja. Og det der blev en kæmpe, og jeg er glad for, at du siger, at du har taget den til dig. Ja. Fordi det har vi også. Vi bruger den, vi prøver at bruge den hver eneste dag, og nogle gange kan det godt være, at man glemmer det. Og så skal vi lige skubbes lidt til, men TCB, det er godt, det er et godt slogan, det er et godt logo, det er et godt gimmick. Alle forstår det. Altså. Det her, det var, hvad jeg havde valgt at sætte lidt highlights på for året, der er gået.
i 2023. Jeg håber, du synes, det har været et super fedt år, og ikke mindst et rigtig godt år, der gik afsnit. Og sidder du og tænker, at du har nogle afsnit, du ikke har set, eller du måske skal starte helt forfra, så ligger de altså alle sammen på YouTube. Der skal du bare søge på Hot Rod TV, så kommer de alle sammen frem. I år der er det blevet til 17 afsnit plus et julelivestream, og det har været fuldstændig vildt. Og jeg glæder mig rigtig meget til næste år. Det byder blandt andet på en tur til Tyskland, der er en tur til Holland, der er en tur til Sverige, og så er der en masse dejlige ture rundt i Danmark. Og som jeg sagde lige før, så kan det måske også godt være, hvis vi er rigtig heldige, at tingene de spiller, som de skal, at der kommer et Hot Rod TV-afsnit fra USA. Meget mere om det senere. Nu vil jeg bare ønske dig et rigtig godt nytår, og ikke mindst sige tusind tak, fordi du følger med og støtter, liker, deler, donerer gasmonies. Det betyder fantastisk meget. Tusind tak for 2023. Jeg glæder mig til 2024 med Hot Rod TV. Og indtil vi ses igen, så må du have det fantastisk. Og ikke mindst have et fantastisk godt nytår. TV. It's called Hot Roddin'.